Mor, far, nu går jeg altså op til julen, når jeg afleverer det her brev. Søde skat, han findes altså ikke. Jo, det gør han i hvert fald. Nej, Louise, det gør han altså ikke. Jo, han gør, og nu vil jeg altså gå ud og finde ham. Jeg skal nok finde dig, julemand. Jeg vidste, du fandtes! Julemand, jeg ønsker mig altså en pony. Gør du det? Jeg er lige glad! Jeg gider ikke at være julemand mere. Forsvind! Hvad? Nissemand, kom her og spark hende her ud. Ja vel! Jeg kom ikke tilbage! Du skal op nu. Du skal snart gøre det her. Fyha, det var bare en drøm. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where are the time? Okay, prøv igen så. The people you used to be, it's even harder to picture. She not get next to me. I can make you better. And in our time that you wasted on bridges, but now you wasted my life.